Nej, den der svinge ind, den der. Det er jo derfra ud. Nej, jeg kan svinge den ind. Han må lave noget af det. Jeg synes, det er skidt. Nu går det helt super rundt der. Dem sager vi til, og vi lægger godt nok puske i dag, og så sager vi de andre til. Ja, vi må se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 år. Så er vi en årkasse. Det tror jeg også godt, vi kan gå, fordi det er jo for mange materialer, og så må jeg gå til det kan ikke trykkes ned ind. Jamen det giver jo knap, det giver 14 meter. Hvor lang er det? Vi snakker om elflåde. Nej, det snakker vi lige her. Det var på lidt bag. Vi skulle lige have det der, det kan tages. Det var på lidt, så skulle vi have en plan. Vi blev enige om, da vi savede, at det er sådan, at Nå jo, altså det skal ikke noget ved. og lige og... Jeg kan komme ind til kastet. Det er bare noget overflade. Now they're working on Det kommer an på, hvor vi har den der nede. Ja, man skal ramme den øverste der, det var en forkert side. Ja, ja, men vi skal ned og ramme måske med døren. Der går mig selv den øverste kant der. Ja, det passer vi til bag. Det passer sådan set meget godt der. Det er det sprog, der skal ned til den der. Siden vi ikke var her. Ser det ikke godt ud? Jo, fantastisk. Så den skal stå nedover. Ja.
til at hugge ind nu her. Det er mere eller mindre i blinde, hvor langt jeg lander ud. Ja. Ikke også? Det hjørne her. Ja. Jeg ved ikke. Fejl. Og det er løs. Hvad blev til dig? Det ved jeg ikke før, når færdig, hvad det blev. Nej, det er det. Andreas, kom. Ja, ja. Jeg hører, han banker derinde. Jo, jeg tænkte også på, at det var ham, eller det var nogle andre nogen. Nå, jamen, så lige stikke i den. Men du skal nok lige have forstækning der, skal du ikke? Fordi den er slapt ved enden der, så du skal lige være med, og det er ligesom de gør det ned. Sæt en stang op. Ja, så nu ved ikke, hvordan den har til det. Nej. Hvem vil det gøre, hvis de ikke blev væsen? Tættere her. Ja. Det kan der have noget, selvfølgelig. Du skal ikke nå at sætte den der. Nej.
Første. Og det er også den, der donerede først. Så hvis nu... Om det kan bruges til slipsenål eller hvad, det vides ikke. Så har vi den sidste. Det er jo da det jo er en styreår, så er den lidt større. Jeg ser den der kun i agterstaven, som der står i papiret. Er det en speciel fornøjelse at være til stede i dag ved kølstrækning af Nydambåden. En kølstrækning er for et fartøj, hvad spærrejsningen er for en bygning. Så derfor skal det faktisk. Selskabet for Nydamforskning stiftede for få år siden et datterselskab, Nydambådens Lav, for netop at bygge en kopi af Nydambåden. Og som vi kan se, så er det et meget stort skib, og det er også et meget ambitiøst projekt. Det er flot, at I er kommet så vidt. Men bagved ligger også, som vi har hørt, det utrættelige arbejde i at få økonomien til at hænge sammen. Og det glæder mig rigtig meget, at det er sønderjyske fonde, firmaer og interessenter, som foreløbig har ydet den støtte på 1,6 millioner kroner ud af de samlede budgetterede 5 millioner. Og jeg er ikke i tvivl om, at I nok skal finde resten også. Jeg er fuld af beundring over, hvor mange frivillige I er, hvor mange timer I ligger i det, og med al jeres entusiasme, at jeg kastede jer ud i dette byggeri. Jeres koncept med at bygge båden, som den blev bygget ca. 320 efter Kristi fødsel, det vidner om, hvor seriøst I har grebet denne opgave af. At bygge et skib efter gamle traditioner, det er spændende. Bådens historie, mosens hemmeligheder og jeres færdigheder udgør et nærmest magisk byggearbejde. Og det er håndværk, materialer, funktionalitet og æstetik, der går op i en højere enhed. Så jeg vil sige tillykke med resultatet så vidt, og når jeg har slået navlerne i og mit bidrag, så vil jeg også sige god arbejdslyst fortsat. Tak. Det er vildt høj rækkefølge. Godt. Det kan blive en god skibstur. Nej. Hvad skal der i? Kom nu ikke på tæt på. Nej, men der er sådan set to gode grunde til, at jeg gerne vil slå de her i. Og den ene er, at jeg skal nok sidde i den her højde her og styre skibet, så derfor skal jeg være sikker på, at jeg holder med. Og den anden er, at jeg vil ønske, at agterstavnen altid
vil forblive ca. 16 meter efter forstavnen. Med det prøver vil jeg prøve at slå den i. Det kan godt være, at jeg skal have lidt assistance her, fordi jeg er ikke så god til at holde fat i sådan en hammer her. Det går fint. Vi er nok ikke snakket så meget om det. Det var i gamle dage. Vincent, vi der har været der før, vi var forberedt. Hvad siger du? Jeg siger, vi der har været der før, vi var jo forberedt. Kommunen nogle steder og råder med det. Men jeg synes ikke, Kommer vi i video? Jamen velbekomme da. Tak. Man må sno sig. Det er galt. Vi skal sætte den i der først. Det er en halv centimeter. Men det går til. Ja. Det går til, at du skal. Passer den? Nej, vi er helt ude at svømme. Jamen, den skal vel også i vand på et tidspunkt. Det skal den da. Ja, det kommer den op. Det er bare vildt at se. Vi skal jo nødt til at have den sejlet skævt, jo. Du gør den heller ikke. Du finder lidt til. Du finder lidt lav til. Uden mad og drikke, du er helten, ikke? Nej. Det er udvidet jo, ikke? Og lad os få øl frem. Ja. Har nu taget et billede. Ja. De har købt det halve størling, eller hvad det var. Ja. Det er ikke så nemt at se på stregen her. Nu har jeg snart svømmet. Skulle det blive godt nok? Så må det være en lige streg, ikke? Jeg holder op til mærket, og det gør du også, og så tegner Kaj en streg. Er den op til mærket? Vi skal bare ned og rykke og lægge, så kan I fint høvle op af. Sådan. Vi skal kun ind til det smid der. Indtil det smid der, ja. Det er 5 cm. Ja. Men det er jo kun lige yderkanten, der skal Ja, det er ikke på yderkanten. Nu var det lige voldsomt derhen. Ja. Men der skulle der ikke have været lidt højere op. Du sagde, det var en hel centimeter. Det er der ikke en centimeter, det er jo. Nej, det skulle det heller ikke være. Det skulle bare være 3 mm. Nej, så må vi tage mere af, når vi får et ret på. Så vi skal bare have det rigtige smid, jo. Så hvis vi lige tager høvlen til at jævne det med til sidst. Ja, ellers kan man næsten bruge den økse. Du ramte den med.
Varmt fodpladser. Ja. Jeg laver det med... Jamen, gør den ikke det? Jo, men det er på dig, så skal vi bare lige have den stoppet lidt herinde. Ja, den er sgu da ikke spændt, så vidt jeg kan se. Så får vi lige det der er ude over sige her. Ja, vi låner løgstok for at se, om vi snor ret der. Ja. Jamen altså, det er da kun et bakhænd det der, så det Ja, skal hvad nok følge fanden. med jo. Der er jo ikke nogen, der kan følge med, når vi sejler derude. Nej, hvad? Jeg vil gå op i cyklen. Kryds. Det er ikke. Jeg tror, det var... Men Ole, du må vente til hver her ved 9-tiden, hvor vi er friske, der sker det jo en hel masse jo. Der dyber den vej. Nå, du tænker på den her. Den kant her, den skal ind og flugte med. Ja, sådan cirka. Men det er jo mest i bunden, ikke? Fordi den er der... Men derfor ville vi ikke lave den, for vi vidste ikke, at vi skulle smide det. Eller lave den færdig. Nej. Men Olaf ville ikke lave den færdig. Det er godt.
der lige kamera, Janne. Så er han der. Er du klar? Bertel, vi havde engang et skruesving her. Den tror du. Den får du snart i hovedet. Ja, kom. Ja. Det var den flodstand, jeg har lavet.